Altså, den sikkerhedsmæssige situation er kun forværret, og der har ikke været nogen samlende stærk politisk magt til at stabilisere landet. Militserne er ikke blevet demobiliseret eller afvæbnet, og politiet og militæret fungerer stort set ikke. Og man kan sige, med den lette adgang til våben og stoffer har det resulteret i anarkistiske og kaotiske tilstand. Så det er Libyen, der er præget med stigende lovlighed, ugenlige kampe, mord og tortur. Og her inden for Dignity kan vi også se, at torturen og volden har overlevet regimet og faktisk eskaleret. Så kort sagt er det en situation, hvor statens manglende myndighed, svage statsinstitutioner og inkompetente politikere, samt de stærke rivaliserende militser, kombineret med den lette adgang til våben og stoffer, resulterede i et land i forfald uden ret og lov. Så militsernes indflydelse har været stigende siden Gaddafis fald. Man estimerer, at der cirka var 50.000 militsmedlemmer i en fælles front mod Gaddafi. I dag er der omkring 250.000 militsmedlemmer, der kæmper i forskellige politiske og ideologiske retninger, og i virkeligheden også internt. Militserne er ikke helt uden for politisk kontrol, men de er fortsat heller ikke integreret i en samlet, et samlet sikkerhedsapparat under staten. En række af militserne har fået officiel bemyndigelse, så de fungerer som både politi, militær eller fængselsansatte. Alligevel opererer de fleste militser uafhængigt og selvstændigt fra hinanden. Altså, man kan groft skære det op, så man vurderer, at i vest er det stamme- og klantilknytning, der i høj grad determinerer magtforholdet og alliancerne. I øst er det føderalismen og ekstremismen, der blomstrer, og i syd har man etniske spændinger imellem berber og araberne, som har resulteret i flere blodige opgør. Og man kan sige, at med de seneste kampe er Libyen rykket tættere på en regulær borgerkrig. Med 6 landegrænser har Libyens forfald haft afgørende betydning for de omkringliggende lande. Med tilstrømningen fra de libyske militærlager ind i de omkringliggende våben, ind i de omkringliggende lande, har den massive våbentilstrømning understøttet eksisterende politiske strømninger og regeringsfjendtlige grupper, separatistbevægelser og transnationale grupper i Sahel- og Sahara-regionen. Et af de mest dramatiske eksempler på destabilisering af Mali, som vi så med militærledet statskup. Derudover har Algeriet, Egyptens Sinai-halvø, Nigeria og Niger også oplevet en stigning i volden og militante grupper, delvis tilskrevet indsmuglingen af libyske våben. Også Uganda og Kenya, hvor jeg lige er hjemvendt fra, har oplevet en stigning i vold og våben, hvor man også vurderer, at det er tilskrevet de libyske våben. Så man kan sige, at den her stigning af smuglernetværk, og det er også menneskesmugling og stoffer, der er et utroligt stort marked for hash, kokain og heroin, og samt den massive tilgængelighed af våben, har det ikke kun berørt Sahel og Sahara, men det har også skabt flygtningstrømme, som vi ser, der sætter kursen mod Europa, og oftest ender i fængsel på Lampedusa eller på Middelhavets bund. Altså, det er meget svært at spå om, men man kan sige, at den politiske kaos og usikkerhed så tvivl om NATO's militære intervention var så fremragende et eksempel på en vellykket udenlandsk militær intervention, som det er blevet udråbt til. Hvis målet var at eliminere Gaddafi, blev det opnået, men det, som er efterladt, er langt fra en succes ud fra en idé om sikkerhed og demokratiopbygning. Altså, det, der kan de forskellige scenarier, er blandt andet borgerkrig mellem de stærkt rivaliserende militser. Samtidig kan det tiltrække jihadister fra regionen, blandt andet Al-Shabaab og også IS, har der været snak om, at de leder efter allierede i Nordafrika. Der er også mulighed for opdeling i de historiske provinser, Tripolitanien i vest, Cyrenaica i øst og Fezzan i syd. Og derudover er der også meget, der peger på, at en ekstern intervention er den eneste mulighed for at opnå fred eller stabilitet i hvert fald.
Og der er det her vigtigt, at det er, at det er fokus på mæling og demobilisering, især af militserne. Men her er det også vigtigt at skelne imellem, hvem der er mæleren, og imellem hvem parterne er. Og det er vigtigt at involvere alle parter og alle stammer i Libyen, da stammeloyalitet er utrolig vigtig. Og samtidig er det også vigtigt, at mæleren har en form for neutralitet, eftersom at både NATO og forskellige lande fra den arabiske liga har været inde over konflikten.